På bane 5, damesingle seniorer, Trone Anasen og Arbejdsmand BK, Karin Ansgaard Jacobsen, BKM, bane 5, dommer Inger Lein.
En het zo, Rijwingswinkel, Marine Kaartslag, Vleesjoortjes, Den Haag, Vleesjoortjes, allemaal Olo Hansen. En het zo. Og bag Rijwingswinkel, Bangkok, Rafaelsen, RBK, Rutiner Rafaelsen, KF, dommer, Luca Amagersen.
Bane 3, Hersing, Henning Pedersen, JBF, Nicolai Bertelsen, B67. Bane 3, dommer Christian Dein. Og bane 6, Hersing, Vejbæk, Ritualik mod Daniel Thorsen, B67. Bane 6, dommer Amayo.
Bij 4, hersteken, Alphabet, JBF, Ian Enoksen, NPK, bij 4, Thomas og Brøndum.
Bane 2, Inuta Møller, Natolik Mumino Edby 67, bane 2, dommer Anna Lene.
Jakob Ludvigsen, bane 6.
Og tredje damedubbel, Lugango Arbejdelsen med Limbo og Sandra Kuhl JBF, hvor Anna Alef og Jørgen Andreasen B67, og tredje dommer Christian Hede,
Operator Pia David Karina Geisler from Meadow Principal Mona Robertson, FBK, Cecilie Martinez, Tennisklub, Operator Pia, Dommer Inger Dej.
På bane 5, herredubel, Michael Kreis, Ben Andreasen, B67, Monius Møller Thorlafsen og Daniel Thorsen, B67, dommer er Olav Hansen, på bane 5.
På bane 2, kl. 69, Hertug Senior, Holger og Nord, JBF, Ulrik Mark Nielsen og Brian Hede Artilleri. På bane 2, dommerne.
På bane 3 herregården Violette Nicolai Bertelsen, B67, Monika Møller Isaksen og Ino Blenner, B67, dommer Anna Juhl. På bane 4, kamp nummer 67, aftenens sidste, Sakker Storm, Thomas Petersen, B67, Håkon Weibæk og Inunta Møller, Naturligt. På bane 4, og dommer her Christian Lein.